Hej så. Jeg vil godt snakke lidt om noget trigonometri. Yes. Nu skal jeg lægge det til at virke. Sådan. Det jeg kommer ind på, det er omkring kosinusrelationerne. Så vil jeg bevise de her relationer. Og derudover så vil jeg lige vise et eksempel, hvor vi finder en manglende side. Når man snakker om trigonometri, så er der både nogle retvinklede trekanter og nogle vilkårlige trekanter. Og når man så snakker her om kosinusrelationerne, så er det altså de vilkårlige trekanter, vi snakker om. Det som gør, at man har en vilkårlig trekant, det er, at der ikke er en side med 90 grader, som man kan se over ved den retvinklede trekant. Vilkårligt, der kan det simpelthen være alle former for vinkler og længder på siderne, eller kateterne, som det også hedder. Tit og ofte så deler man en vilkårlig trekant op i to trekanter, så der faktisk er to retvinklede, så er det lidt nemmere sådan at regne med. Her er kosinusrelationerne. Der står en for hver af de ting, hvis man gerne vil finde. Hvis det er A, man gerne vil finde, eller B, eller C. Og det er det samme med vinklerne. Og de, som der står der, så gælder de ved en trekant med ABC. Yes. Her har vi så den trekant, vi bruger til at bevise ud fra, som også er en vilkårlig trekant. Men hvis man deler den op, så hedder den første, den kan man definere som x i anden plus h i anden er lige med c i anden. Det er simpelthen siderne på den første der, som er til venstre. Og så den højre, den defineres her med b minus x i anden plus h i anden og lige med a i anden. Hvis vi starter med at tage fat i den, som der var den højre herovre, så er det a, man gerne vil finde, som man kan se her i kosinusrelationerne. Og det er så den formel, som vi så bruger. Den kommer ind der. Det vi så kender fra det øverste her, det sætter vi ind på deres pladser i forhold til relationen. Så den kommer til at hedde b i anden minus x i anden minus 2bx plus h i anden. Og så hvis vi lige flytter lidt rundt på det, så kan vi se, at der kommer det røde, som vi så tidligere også. X i anden plus h i anden. Jeg viser det igen her. Og det vil så sige, at det er definitionen af den anden trekant, som er c i anden. Så der kan vi så erstatte de der x i anden plus h i anden med c i anden. Så det gør vi sådan der. Yes, så det er sat ind i stedet for. Her så begynder vi at tage det her cosinus ind igen. Det var også det, der stod oppe i relationen der. Det har man ikke brugt før nu. Og det sætter vi så også ind. Yes. Og yes, vi har fra tidligere fra sætning 5, så kan vi se, at dem kan man også lige bevise. Ja, og den skal lige være med her. Det man ser her, det er, at man skal have cosinus A til at stå alene, altså vinklen udenfor. Så den vil lige prøve at få til at stå alene igen. Så vi starter med at hele det negative led her til sidst, der er fra minus 2 gange b gange c gange cosinus i A, eller cosinus til A, dem flytter vi over på den samme side som A, altså vi lægger det til på begge sider af lighedstegnet. Så forsvinder det på den ene side og kommer over på den anden side. Yes. For så at få cosinus A til at stå alene, så dividerer vi med det på begge sider af lighedstegnet. Og der kan man se på den første side, så vil det så gøre, at det vil se der, at cosinus A, det kommer til at stå alene. Og på den anden side, der kan man ikke ændre, for der er ikke noget, der går ud med de der to b og c. Yes. Og det vil så sige, at der er beviset af kosinusrelationerne. Vi kan også lige kigge på den igen her, at det var det, der skulle stå der, som der også står her. Altså cosinus A er lige med b i anden plus c i anden minus a i anden over 2bc. Og det er det samme, som står her. Yes. Så er den i hvert fald bevist. Hvis man så vil kigge på et eksempel her, så er der her, hvor man skal finde den manglende side C. Vi kender siden A, og vi kender siden B, og så kender vi vinklen C. Derfor vælger vi at bruge den her relation, fordi at det er siden C, vi skal finde, så vi kan se, at der står C i anden plus A i anden, eller er lige med A i anden plus B i anden minus 2ab cosinus til C. Yes. Her, hvis vi så vil finde den her manglende side, så bruger vi, så er det den relation der, som jeg lige læste højt. Her sætter vi så de sidelængder ind, som vi allerede kender, sådan at vi har
A, den kender vi, så det er 17. Det kan man se, fordi den er det, der står over for vinklen A. Så der sætter vi 17 ind på A's plads. 11, det er den, der er over for vinklen B. Så der sætter vi 11 ind, som der står. De to, det er dem, der allerede er fra formlen. Og så ganger vi igen med A og B. Så 17 og 11. Og så inde på cosinusrelationen, der i stedet for C, det store C, så sætter vi 18 ind, for det der er givet der ved, i figuren, at det er det vinklen den er. Så det sætter vi ind der. Hvis man så regner det, så skal vi se på, at C i anden, det skal vi jo have væk, så C det står alene, fordi den hedder ikke C i anden over på figuren. Så hvis vi skal have fjernet C i anden, så tager man jo kvadratroden af noget for at fjerne det i anden. Og det er så det vi gør hernede, så derved er den fjernet over på venstre side af lighedstegnet, og så er der sat en, kvadratrod af alt det andet på højre side. Ja. Det har vi så lige reduceret lidt her, sådan at man får samlet alle de tal, der står. Yes, og cosinus til 18, den bliver bare det samme. Og hvis man så regner det ud, det har jeg gjort lige på en lommeregner, så bliver det så 7,37, så det vil altså sige, at hvis man bruger de her cosinusrelationer, så har man hermed fundet siden C, som er 7,37. Man kan også bruge cosinusrelationerne til at finde vinklen. Der bruger man dem på den sidste del af relationerne. Men det kan jeg desværre ikke lige nå at vise lige nu. Men ja, det her det er i hvert fald så, man finder en manglende side i en vilkårlig trekant. Og ved hjælp af cosinusrelationerne. Så det var det hele. Jeg håber, at du nød det, du fik lov at se. Hej hej!